Stillingen mellem Frankrig og Australien er lige nu 1-1, og det vil forhåbentlig gøre Danmarks vej endnu længere i VM, en lille smule nemmere. Goddag sammen og velkommen til en lille hurtig VM-update, sådan her på en dejlig eftermiddag den 16. juni. Vi er lige tilbage med en commentary-video, som er noget, jeg ikke gør så ofte, men som mange ser ud som om, de meget godt kan lide, fordi der er en masse træning, og så har vi et emne, vi snakker om. I baggrunden er det bare en bentræning, arbejder med noget squat, nogle masse doubles, og så rammer jeg en ny PR, 170 kilo, i sumo dødløft. Jeps, let's go. Som titlen nok forklarer en lille smule, det siger jeg rigtig meget, men som titlen forklarer, så skal vi snakke en lille smule om min fremtid og hvad der skal ske i den, kan man sige. Vi skal snakke om nogle forskellige, man kan sige, emner inden for min fremtid. Det er sådan noget som træning, det er sådan noget som mit arbejde, sådan som nogle forskellige ting i YouTube og sådan noget. Så jeg tænker bare, at vi starter med træning, da det er meget det, min kanal bygger om. Så, som de fleste nok ved, der skal jeg stille op i 2020, og det gør jeg med Daniel Risgaard som coach, og den er allerede meget sådan fastsat, så det er super fedt. Ellers er det egentlig ikke så meget andet, end jeg bulker i, vil nok være den langt største del af det, det halvandet år må det være, eller sådan noget, indtil selve, hvad hedder det, konkurrencedieten starter. Størst inden vil være bulk, for jeg kan opbygge så meget muskel som muligt, og arbejde på min weak point. Så ellers, stykke, lidt masse hypertrophy, lidt som min træning egentlig altid har bestået af. Så ikke noget specielt der, men det er sådan meget, som det altid har været. Men jeg glæder mig allerede rigtig meget til at komme i gang. Jeg ved ikke, om har du samme måde som mig, når I bulker, skal I ikke vente til at cut og omvendt. Så når man er cut, så er man sulten og bange, at man vil spise, når man bulker, så vil man meget gerne være shreds. Men sådan er det nogle gange, men det går nok. Yes, i forhold til YouTube, jeg har altid gerne vil uploade lidt oftere. Men de videoer, jeg laver, tager, som jeg har sagt tidligere i nogle andre videoer, er noget tid at lave. Det tager lang tid at redigere. Specielt redigeringstid tager lang tid. Men nu så jeg godt nok i min video, jeg oplevede før den her. Det var den der, hvor jeg var op at lave en brysttræning efter lukketid, hvor det var meget sådan raw, sat sammen med noget træning. Snakkede lidt om noget træning. Og det så ud som om, at rigtig, rigtig mange godt kunne lide. Og det blev jeg både glad og lidt irriteret over, ikke irriteret på den måde, jeg synes det er super fedt, at folk godt kan lide mine videoer og sådan noget, men ligesom jeg sagde i videoen, jeg er ikke så glad for at lave de videoer, men jeg synes stadig, det var super fedt, at den fik så god en feedback, og det er også noget, jeg lover jer, at jeg vil lave noget mere, fordi det ser ud som om, at I godt kan lide, så det skal jeg nok lave noget mere af. Men ellers, jeg vil rigtig gerne have en masse idéer, for jeg føler lidt, at jeg er stuck i hvad jeg skal lave. Jeg synes, vlogs er fine at lave, jeg synes, de er hyggelige at se, jeg synes, jeg har det sjovt med at lave dem, sjovt med at redigere dem, jeg kan være kreativ og alt det der, som jeg også har snakket om. Men det bliver lidt kedeligt længe kun at uploade vlogs, som jeg har gjort i rigtig lang tid. Så nu laver jeg så fx sådan en, som en commentary video. Er det noget, I godt kan lide? Vil I have nogle flere Q&A's? Store forskellige ting. Hellere end gerne skrive 18 kommentarer, hvor 17 af dem er fuldstændig elendige, men det måske har en, som er som er lidt lækker, som måske lige kan tage fat på at gøre. Så kom med en masse idéer. Jeg vil hellere have alt for meget, man kan sige, at kunne komme i gang med, end slet ikke at have noget. Jeg har nogle forskellige idéer, jeg kunne komme i gang med. For eksempel, jeg kan lige komme med nogle, så kan I se, om I lige har lyst til at se dem. Sådan noget med, hvad er der i min træningstaske? Det har jeg måske set nogle andre YouTuber gøre for halvanden, to år siden, var det meget ind at vise. Men det er sådan noget med, hvad jeg har i min træningstaske, sjov nok, sådan noget som equipment. Og så snakker jeg lidt om, hvorfor jeg har dem, og hvad de måske kunne gøre godt for, og måske I måske skal købe dem, og man kan se, hvilke mærker jeg har. Sådan nogle forskellige ting. Er det noget, jeg godt kunne lide? Ellers noget, som måske der nogen kender, appen Gravitus, som er den, jeg tracker min vægt på, vil have en form for, man kan sige, en video, hvor jeg forklarer, hvordan den virker, hvordan man bruger den, hvorfor den er god, og sådan nogle forskellige ting. Nu ved jeg ikke, hvor mange, der bruger den. Jeg har lagt den op på min Instagram-story, så måske er der nogen, der bruger den. Måske er der ikke så mange, der bruger den. I don't know. Men jeg synes, at den er rigtig smart, hvis man rigtig gerne vil holde styr på sin progressive overload, sådan nogle forskellige ting. Det er en anden video, så har jeg en, ja, og så har jeg nogle andre idéer, men de to må I meget gerne lige komme med jeres feedback på og høre, om I har lyst til at høre dem og se dem. Så ja, yes, det sidste emne, jeg lige hurtigt snakker om, det er i forhold til arbejde, som I nok ved, der arbejder jeg i Fitness World som receptionist, og det har jeg gjort i cirka halvandet år nu, og før var jeg service. Men det, jeg regner med nu snart, det er at tage uddannelse som personlig træner i Fitness World, og så blive personlig træner i Fitness World. Jeg har haft lidt problemer med sådan noget som online coaching, mens jeg har været ansat i Fitness World.
Men det vil ikke være et problem, hvis jeg så får uddannelsen inden for Fitness World. Så forhåbentlig omkring det nye år, skulle I meget gerne kunne få mig som personlig træner i Fitness World. Det bliver nok kun i Søborg-området, da jeg ikke lige kan tage til Aarhus for at have en klient der sted. Men hvis det er noget, I nogensinde har, man kan sige, haft lyst til at gøre, så bliver det forhåbentlig snart en mulighed. Så jeg vil gerne sige mange tak, fordi I gav os med. Jeg håber, at den video var også sådan okay, man kan sige, sjov at se. Ikke noget specielt. Den er hurtig at lave. Jeg håber, jeg fik coveret det, jeg nu skulle. Og hvis I gerne vil have flere med, så skriv en kommentar. Mange tak, fordi I gav os med. Hej. Yeah, going eight like nigga. Move out the way, please don't be a hero. Bling, blow, ooh, change on skateboard P. Bling, blow, ooh, change on skateboard P. Yeah, going eight like nigga. Move out the way, please don't be a hero.